Det er jo en kæmpe bonus, synes jeg, ved den her uddannelse. Der er ikke en type. Nej, men det der findes ikke en uddannelsesvidenskabelig type. Fordi det påvirker og vedkommer os alle, hvordan uddannelsesvidenskaben ser ud. Ja. Jeg hedder Astrid, og jeg læser på 4. semester på uddannelsesvidenskab her på DPU. Jeg hedder Rune, og jeg læser sammen med Astrid også på 4. semester her på DPU. Jeg har en drøm om ligesom at præge uddannelsessystemet indefra. Det der med at være med til at strikke uddannelsessystemet sammen. Så jeg kunne sagtens forestille mig, og jeg har en stor lyst til at komme ind og arbejde i et ministerie eller i en styrelse. Mm. Og på en eller anden måde komme ind i maskinrummet, ikke? Ja. Det tror jeg er min drøm. Da jeg startede, der troede jeg, at jeg skulle bruge uddannelsesvidenskab til at på en næsten sådan revolutionær måde at komme ind i maskinrummet, som Astrid siger, og så pille alle de der dele, som jeg så for at være helt skævt fra hinanden og bygge det op igen på en mere sådan åben og god måde. Ja. Det jeg sådan har det nu, jeg tror, jeg ender med at forske. Altså, jeg synes, det er også, vildt interessant. Hvis man tager en bachelor i uddannelsesvidenskab, så bliver man god til at analysere uddannelse som et samfundsmæssigt anliggende, men får også et skarpt blik for, hvordan kan man arbejde organisatorisk og forvaltningsmæssigt, politisk, med uddannelse. Man får både et kritisk samfundsmæssigt blik for uddannelse som magt, og man får også nogle praksisrettede kompetencer, der handler om, hvordan kan man tilrettelægge uddannelse, hvordan kan man forstå læreprocesser. Så det her er en uddannelse, der sætter os i stand til at reflektere over og intervenere i og have styr på, hvad er det, vi vil og kan med uddannelse i vores samfund. Grundlæggende fylder uddannelse utrolig meget i den politiske samtale i Danmark. Og at have en uddannelse, som specialiserer sig i ikke bare, hvad der er af modefænomener nu her, men også har hele den historiske dimension og ser forbundetheden mellem forskellige tider og er i stand til at se ud over sin samtid, det synes jeg for mig at se er noget af det bedste ved uddannelsesvidenskab. Sådan, så man ikke bliver grebet af fikse idéer og hurtige reformforslag, men også er i stand til ligesom at have det lange lys på, når det handler om uddannelse. En typisk dag på uddannelsesvidenskab for os er at komme herude ved 9-tiden, og så hænge ud, sidde i hyggesnak, arbejde med nogle tekster i 3 timers tid eller sådan noget lignende, og så smutter vi til forelæsning eller håndundervisning i yderligere 3 timer. Og så enten så bliver man lige en time ekstra og læser lidt videre, eller så derfor man hjem, ikke? Altså, det er drikker sådan, en øl i solen. Det er meget normalt. Der er ligesom frihed til, at man selv ligesom kan præge sin dag. Og så når man lærer hinanden bedre at kende, så mødes man jo også ude for studiet. Og det synes jeg også, at vi har været rimelig gode til. Jeg har den oplevelse af, sådan, altså, når det faglige er færdigt, så er det, sådan, det er på en eller anden måde lidt ligegyldigt, om det er tagterrassen, eller haven, eller lumskebuksen, eller et eller andet. Men altså, der er virkelig god stemning sådan generelt. Folk har lyst til at mødes. Ja. Det er super rart. Virkelig. Det fede ved de studerende, det er, at de er aktive og byder ind og gider diskutere. Og når undervisningen fungerer allerbedst, så er det, når vi sammen kan undersøge spørgsmål. Når vi får stillet spørgsmålene sådan, så vi kan diskutere, hvad er det for noget med præstationssamfund, eller hvordan er det, vi kan håndtere det her med konkurrence i klasseværelset. Så der er sådan en entusiasme i forhold til, også med afsæt i egne erfaringer med uddannelse og at blive klogere på temaerne. Uddannelsesvidenskab orienterer sig i ufatteligt mange retninger. Det er både samfundsvidenskab og humaniora. Afhængig af, hvor man lægger sit fokus, så bestemmer det, hvilken retning man går.
man kan vælge altså, 1000 forskellige kandidatmuligheder, som giver forskellige muligheder, ikke? Ja. Så i virkeligheden føler jeg også lidt, at når man går på bacheloren, så er det også lidt de der 3 år, hvor man kan få lov til bare at fordybe sig i det faglige og sådan lære, hvordan man bliver akademiker. Og så kan man ligesom på kandidaten forholde sig lidt mere til ens fremtidsmuligheder.